37 millioner liter olie menes at være strømmet ud i den meksikanske golf, efter at boreplatformen Deepwater Horizon den sank den 20. april. I weekenden der gjorde BP, British Petroleum, som ejer boreplatformen, endnu et forsøg på at få stoppet dette udslip. Søren Weiss Hartmann, godmorgen og velkommen. Du har det, der til daglig hedder drilling supervisor. Det vil sige, at dit arbejde det består i at lave det samme, som de også har lavet herovre. Du er chef på boringerne ned i undergrunden. Og lad os lige gå tilbage til den 20. april, hvor den her olieplatform, den altså sank. Hvad var det, der skete? De var i gang med at afslutte en boring, og så var der nogle ting, der gik galt. Vi ved jo ikke helt præcis, hvad det er endnu. Men det gik galt, og så kom der gas og olie til overfladen, og så fik man ikke lukket den sikkerhedsventil, eller man var ikke i stand til at lukke sikkerhedsventilen helt. Den der er nede på havbunden. Som skulle virke sådan, så at olien netop ikke skulle slippe ud. Ja. Den blev så ikke lukket, og så kom olien og gassen op, og så skete der så en eksplosion og brand, og så 2 døgn senere så sank boringen. Så har man prøvet en masse forsøg på at få stoppet det her gigantiske olieudslip. Og når jeg siger 37 millioner, kan jeg så forstå, det er jo BP's egne tal. Der er nogen, der spekulerer i, der kan være mange flere 100.000 liter, der er røget ud. Men du har taget et billede med, så vi kan prøve at se her en egentlig planche, kan vi vel kalde den. For det viser lidt om, hvor vi er henne. Prøv at forklare, hvad det er, vi ser her, sådan. Det vi ser i midten, den røde linje, der går lodret ned, det er den brønd, der er blevet boret, hvor der blæser olie og gas ud. Den ligger på 1500 meter, det er der, hvor at man ikke kan have dykker, eller der kan ikke komme nogen ned. Det er alt foregår via fjernstødte ubåde. Der er 12 af dem lige nu. Der er 150 mand, der betjener de her ubåde. Og så ved siden af, på højre og venstre side, der borer man 2 aflastningsbrønde. Det er de brønde, som man kan bore ned til bunden af den eksisterende brønd, og så på den måde dræbe brønden, som man siger. Og hvordan er det, man rent praktisk gør det? Fordi at de har gjort flere forsøg tidligere, som ikke er lykkes. Hvorfor de ikke lykkes? Igen, det her det er 1500 meter vand, så at det er utrolig svært at komme derned. Man kan jo ikke bare lige sende en ned med en svensknøgle og fikse det. Det går ikke. Hvorfor du fiksen? Præcis. Så der har været flere omstændigheder, og så en anden ting, det er, når gas kommer ud og kommer i kontakt med vand, og så det er meget koldt, det er 4 grader dernede, så dannes der det, der hedder hydrater eller is, og så fryser det. Og det var det med den store kasse, man ville sænke ned over det hele og samle olien om. Blev der dannet is, fordi der kom så meget vand med ind. Hvad er det så, der lykkes her i weekenden? Det man så har gjort nu, det er, at man har sat en trakt ned over toppen af den her sikkerhedsventil, og den slutter faktisk så tæt til, at der ikke kommer vand ind. Og så på den måde kan man så få olien op. Ja, fordi at, det vi ser her, det er billeder nede fra en af de her 12 undervandsubåde. Det man jo så gør, og jeg kunne læse mig frem til, det er, at man vil stoppe udslippet ved hjælp af mudder. Det er rigtigt. Det her vi ser her med den her trakt, den samler kun olien og gassen op. Det man så gør, som vi så på billedet før, det er, at man bruger sådan 2 aflastningsbrønde ned. Det er en backup og så en primary. Og så pumper man tung boremudder ned i aflastningsbrønden, og så løber det ind i den eksisterende brønd. Og på den måde så trykket gør, at man holder... Så bliver trykket så stort i den eksisterende brønd, at den til sidst holder olien og gassen tilbage i reservoiret, hvor den skal blive. Og så er den død. Og tror du med den ekspertise, du har, at det her det er det, der gør det? Ja. Det er det simpelthen? Det er overbevist om. Det er den måde, man har brugt hele industriens historie, eller primært. Men hvorfor tror du så, de siger, nu ved jeg godt, du ikke kan tale på vegne af BP, men hvorfor tror du så, de siger, at de ikke er helt sikre på endnu, at det her virker? Jamen, det er den her trakt, de har sat på, som man... altså, man skal sådan langsomt øge hastigheden eller den mængde olie, man samler op. Så skal man se, hvor godt den slutter til, og om det kunne jo være, der kommer nogle hydrater, det kan være, der kommer vand ind, eller hvad nu der sker. Så derfor tager man det stille og roligt, og BP er meget konservativ i det her, forståeligt nok. Så de udtaler sig ikke om noget, før at de er helt sikre. De er 100% sikre. Vi er jo en olieproducerende eller borende nation, om vi vil, ude i Nordsøen, uanset om vi solgte det for billigt eller ej, en gang til nordmændene. Kunne det her ske i Danmark, tror du? Altså nu, igen så ved vi ikke præcis, hvad der er sket derovre. Hvad årsagen til det er, det var? Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at de tekniske omstændigheder, vi bor under her i Danmark, de er anderledes. Det her, det er 1500 meter vand. I Danmark, der ligger vi på 40-50 meter, eller hvad nu det er. Der er nogle steder, der er lidt dybere. Og det gør så, at den her BOP, der først stod på bunden, den har vi så stående op på overfladen. Og der kan man så gå hen med en svensknøgle, eller hvad nu man skal bruge. Det er altså lidt andet værktøj. Men det er meget nemmere at have med at gøre. Så det er simpelthen forholdene her, at der er kompliceret hele de her forskellige operationer og forsøg? Utroligt kompliceret.
Forhåbentlig sker det ikke i Danmark, og forhåbentlig har de også fået lukket den her, fordi at det er jo muligvis en af de største miljøkatastrofer i nyere tid i USA i hvert fald, at det har forårsaget. Søren, mange tak, fordi du gad at komme ind og sætte os nærmere ind i sagen her, og du skal være meget velkommen til at komme tilbage, når de forhåbentlig har fået lukket det her sikkerhedsventil ordentligt af. Tak skal du have.